Så tager vi tyndtarmsmedianen. Tyndtarmen starter i neglefasvinklen på lillefingeren, punkt 1. Så knytter man hånden, og der hvor bøjefugen ender, der er punkt 3. Så springer vi ned til håndhusknoglerne. Foran her, der ligger punkt 4. På den anden side ligger nummer 5. Cirka en tund fra 5'eren, der sidder 6'eren. Og så løber medianen ellers op i albuen i punkt 8. Og løber videre op langs armen. Og vi finder punkt 11 ved at finde scapulas udvendige side og indvendige side. Og så lægger vi vores pegefinger her midt imellem. Der sidder nummer 11. Og så løber medianen op i hovedet til punkt 18. Som er en lige vinkel under udvendig øjenkrog, lige under kindbenet. Og så løber den ind i punkt 19, lige ved øret.